Velkommen til præsentationen af, hvordan man dividerer brøkker. Lad os komme i gang. Vi starter med at se på, hvordan man dividerer og I en senere video vender vi tilbage til emnet, hvor vi får en større forståelse for det. Og vi vil opdage, at det ikke er så forskelligt fra at gange med brøkker. Vi kan starte med at dividere en halv med en halv. Når man dividerer en brøk, eller rettere, når man dividerer med et hvilket som helst tal, er det det samme som at gange med det omvendte tal. Det vil sige, at en halv divideret med en halv er det samme som en halv gange to hele. Og læg mærke til, at vi har vendt den ene halve om, så den hedder to hele. Vi ved fra videoen gange med brygger, at en halv gange to hele er det samme som to halve, og det er det samme som en. Det giver god mening, fordi et hvert tal divideret med sig selv giver en. En halv divideret med en halv er 1, ligesom 5 divideret med 5 er 1, og ligesom 100 delt mellem 100 er 1. Det her er ikke noget nyt, for det har vi altid gjort. Hvad er 2 divideret med 2? Det ved at vi giver 1, men er det ikke det samme som 2 gange det omvendte af 2, som er 1? Det undersøger vi sammen, men lad os tage et par eksempler først for at vise, at division af brygger slet ikke er noget nyt. Det er bare en anden måde at sige, at vi ganger med den omvendte bryg. Lad os sige 12 divideret med 4. Hvad er det? Vi kender svaret, men vi viser det alligevel, så vi kan se, at det er det samme som 12 gange en fjerdedel. 12 hele gange en kvart, er 12 fjerdedele, som er lige med 3. Og 12 fjerdedele er i virkeligheden bare en anden måde at sige 12 divideret med 4 på. Det er en lang omvej for at komme frem til det samme. Nu vil vi undersøge, hvorfor det er det samme, som vi hele tiden har gjort, når vi dividerer med et heltal. At dele med et tal er det samme som at gange med det omvendte. Bare ligesom repetition af den omvendte. Hvis vi har et tal A og skal finde den omvendte, så vender vi bryggen om til 1 over a. Det omvendte er 2 tredjedele af 3 tre halve, eller det omvendte er 5, fordi 5 er det samme som 5 hele, så er det omvendte af 5 lige med en femtedel. Lad os lave nogle opgaver med brygger, der skal divideres. Hvad er, hvad skal vi sige, 2 tredjedele divideret med 5 dele. Vi ved, at det er det samme som 2 tredjedele gange 6 femtedele. Og det er lige med 12 femtenedele. Vi kan dividere både tæller og nævner med 3, og det giver 4 femtedele. Hvad er 7 hmm, 8 dele divideret med en fjerdedel? I kender det er det samme som 7 8. dele gange 4 hele. Husk, at vi bare vender en fjerdedel om. At dividere med en fjerdedel er det samme som at gange med 4 hele. Det er alt, vi skal gøre. Nu kan vi bruge den genvej, vi lærte i videoen om at gange. 8 divideret med 4 er 2, 4 divideret med 4 er 1, så det bliver 7 halve. Det kan vi skrive som et blandet tal, da det her er en uægte bryg. I uægte brygger er tælleren større end nævneren. Når vi skriver det som et blandetal, finder vi ud af, hvor mange gange 2 går op i 7. Det gør det 3 gange med en rest på 1. Det er altså 3 3,5. Vi kan skrive det på begge måder. Lad os lave en masse stykker, så vi bliver helt sikre på metoden. Hvad er minus 2 tredjedele divideret med 5 halve? Minus 2 tredjedele divideret med 5 Halve. Igen er det det samme, vi gør. Minus 2 tredjedele. Minus 2 tredjedele gange hvad? Gange det omvendte af 5 halve, som er 2 dele. Og det er lige med minus 4 femtende dele. Hvad er 3 halve divideret med en sjældent Det er det samme som 3 halve gange 6 hele. 3 halve gange 6 hele, og det giver 9. Nu tror jeg, vi er ved at have styr på det. Lad os lige lave et par stykker mere. Og husk, at du selvfølgelig altid kan sætte øvelserne på pause, og så se videoerne igen. Lad os lave minus 5 7 dele divideret med 10 3 dele. Det er det samme som minus 5 7 dele gange 3 10 dele. Vi ganger igen med den omvendte brøk. Det er det, vi gør hver gang. Minus 5 gange 3 er minus 15. 7 gange 10 er 70. Hvis vi dividerer både tæller og nævner med 5 får vi minus 3 14 dele. Vi kunne have divideret med 5 her. 5 bliver til 1, 10 bliver til 2, og når vi så gange, vil vi få det samme, nemlig minus 3 14 dele. Lad os lave en eller to opgaver mere, selvom vi er ved at have styr på det nu. Lad os sige Lad os sige en halv divideret med minus 3. Hvad sker der nu, når vi skal dividere en bryg med et heltal eller et heltal? Vi ved, at et helt tal kan skrives som en brøk. Her er det det samme som en halv divideret med minus 3 hele. At dividere med en brøk er det samme som at gange med den omvendte. Det er det samme som at gange med den omvendte. Det omvendte af minus 3 hele er minus en tredjedel, og det er det samme som minus en sjættedel. Lad os prøve på en anden måde. Hvad sker der, når vi dividerer minus 3 med en halv? Så sker det samme. Minus 3 er det samme som minus 3 hele divideret med en halv, og det er det samme som minus 3 hele gange 2 hele, og det er det samme som minus minus 6 hele, som igen er det samme som minus 6. Nu skal vi prøve at se, om der er logik i, hvorfor det her virker. Lad os sige, at vi har to divideret med en tredjedel. Vi ved, at det er det samme som to hele gange tre hele, som er lige med seks. Hvordan hænger to, en tredjedel og seks sammen? Lad os se på det på den her måde. Vi har to stykker pizza. De to stykker pizza har vi her. Det her er vores to stykker pizza. De to pizzaer deler vi i tredjedele. Hvert stykke pizza skal deles i tre stykker. Vi laver et lille mercedes -tegn. Nu begge pizza er delt i tre dele. Hvor mange stykker pizza er der nu? Lad os tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har seks stykker pizza. Det kan vi overveje lidt, men det skulle gerne begynde at give mening nu. Nå. Jeg synes, vi skal lave en opgave mere. Så er vi nemlig kommet helt rundt om det. Vi har minus 7 halve divideret med minus 4 9 dele. Det er det samme som at sige minus 7 halve gange minus 9 fjerdedele. Vi gange bare med det omvendte af minus 4 9 dele. Minus 9 gange minus 7 er lige med 63, og 2 gange 4 er 8. Nu tror jeg, at vi har fået godt styr på, hvordan vi dividerer med brygger. Og nu er vi klar til at gå i gang med at lave brygopgaverne. God fornøjelse.